findes vel ikke, især ikke når vi er samlet her i dag på Arbejdernes Internationale Kampdag. Men det vidner vel bare om, at vi er mange, der ønsker et politisk kursskifte her i Danmark. Jeg er Pia Vestergaard, jeg er 32 år og bor i Ringkøbing. Jeg er folketingskandidat for SF i Vestjyllands Storkreds. Jeg har hørt, at derinde på Christiansborg, langt inde i det allerhelligste, helt inde i Statsministeriet, går en lille, lidt rund mand. Hans fadbamser er blevet dovne, skummet er helt væk. De blå flag hænger fladt ned, og de blå balloner har tabt luften. Festen er forbi. Manden kalder sig selv for statsminister, og han går og synger en lille trist melodi, der lyder sådan her. Hvem skal nu betale? Hvem har råd til mere? Og hvem skal så betale for gildet? Jo, kære venner, det skal I. Det er jer, der er her, som allerede har betalt gildet. Det har I gjort i form af alle de velfærdsforringelser, som har betalt for regeringens ufinansierede skattelettelser til de allerrigeste i samfundet. Og ikke nok med, at I har betalt, men kommunerne har landet over kæmpet med nulvækst og genopretningspakken, og det har betydet massive besparelser for børn, skoler, ældre og handicappede. Det har også betydet, at sygehuse har massefyret social- og sundhedsassistenter, sygeplejersker og læger. Alle kommuner har landet over sagt farvel og tak til lærere, pædagoger, pædagogmedhjælpere, dagplejere og sosu-personale. På lige knap et år er der forsvundet 21.300 kommunalt ansatte. 21.300 ansatte. Tyk lige lidt på den og tænk så over, hvad det har gjort ved vores fælles velfærd. For din, min og vores nærmestes hverdag. 21.300 færre ansatte er en virkelighed, der er langt fra regeringens skræmmebillede af en vildt voksende offentlig sektor. Regeringen går rundt i deres egen lille osteklokke, men virkeligheden er, at der leveres dårligere velfærd og en langt ringere service inden for vores velfærdsområder. Den dårlige velfærd betyder endnu mindre hjælp til vores handicappede og ældre, som i forvejen får alt for lidt. Det betyder en endnu ringere folkeskole. Flere skoler har under det lovmæssige minimumstimetal. Det betyder endnu flere børn i klasserne, og flere, der ikke får en ungdomsuddannelse. Det betyder også, at det efterhånden er ren opbevaring af vores mindste, hvilket slider hårdt på personalet og kun giver stress til de, som er tilbage. Og hvad fører det så til? Jeg tror, at vi desværre vil se endnu flere Brønderslev og Tøndersager, hvor børn i årevis lider under usle forhold, uden der bliver grebet ind. Der har med andre ord altså ikke været råd til både velfærd og skattelettelser. Kalenderen viser i dag 1. maj. 1. maj er dagen, hvor vi sammen fejrer arbejderbevægelsens sejre og husker hinanden på de mange kampe, der stadig skal kæmpes. Det er dagen, hvor solidariteten og fællesskabet er i højsædet, og hvor vi sammen hylder de værdier og visioner, vi tror på. Vi er ikke i tvivl om, hvad denne regering mener om fagbevægelsen. Hver gang Lars Løkke kan slippe afsted med at angribe den danske fagbevægelse, så gør han det. Og vi har oplevet mange angreb i de seneste år. Der har været dagpengeforringelser, uddannelsesbesparelser og nu senest angrebet på efterlønnen og folkepensionen. Men statsministeren kan ikke se, at når han angriber fagbevægelsen, så angriber han samtidig det danske arbejdsmarked. Han angriber en kæmpe stor gruppe danskere, der passer deres arbejde og bidrager til fællesskabet. I må alle, der er til stede her i dag, kunne føle angrebet. Regeringen siger, at den vil afskaffe efterlønnen for at få råd til velfærd. Men kære Lars, efterlønnen er velfærd. Min navnesøster Pia, hende fra Dansk Folkeparti. Det er forresten også hende, som kalder sig for den svages beskytter. Og hvem forstår det? Hun foreslår en løsning, så alle skal arbejde 40 år på arbejdsmarkedet, for at de har retten til efterløn. Det vil betyde, at vi afskærer store dele af de mennesker, der har taget en mellemlang videregående uddannelse. Lærere, pædagoger og sygeplejersker vil ikke længere have mulighed for at gå fra på efterløn. Kan det være rigtigt? Til daglig arbejder jeg som fælles tillidsrepræsentant i fagforeningen FOA. Jeg har dermed stor berøring med den del af samfundet, der har brug for en fortsat efterlønsordning. FOA sammen med fagforbundene 3F,
og NNF store leverandører til efterlønsordningen. Regeringen forsøger at tegne et billede af den golfspillende efterlønner. Vågn op til virkeligheden, Lars. Den golfspillende efterlønner er en myte. Det er de faggrupper, der tidligst kommer ud på arbejdsmarkedet, og dermed har knoklet længst tid i hårde jobs, der i dag går brug af efterlønnen. Og jeg ser absolut ingen urimelighed i, at de går på efterløn tidligere end andre grupper. Vi har brug for efterlønnen, Lars. Efterlønnen er velfærd. Og uanset om regeringen får held sammen med deres støtter fra Dansk Folkeparti at skære i efterlønnen, så vil det blive rullet tilbage, når vi får et regeringsskifte. Dansk politik står ved en skillevej, og når vi inden for nær fremtid står i stemmeboksen og skal sætte krydset, skal vi derfor være yderst bevidste om, at der er to helt klare retninger for Danmark. Det kan siges meget enkelt. Vi kan vælge sparevejen, eller vi kan vælge arbejdsvejen. I SF er vi ikke i tvivl. Vi vil arbejdsvejen. Og med 10 år på sparevejen og velfærdsforringelser til følge, tror jeg også, at folket vil en ny vej for Danmark. Vi har et utal af skoler, hvor vinduerne er utætte, og toiletterne så ulækre, at børnene ikke vil bruge dem. Samtidig har vi arbejdsløse tømrere og murer. Vi har et utal af plejehjem, hvor elinstallationerne er farlige for beboerne, og samtidig har vi arbejdsløse elektrikere. Vi har et utal af kloakker i så elendig forfatning, at vi ser oversvømmede kældre og vand i gaderne. Samtidig har vi arbejdsløse jord- og betonarbejdere. Og vi har et utal af veje, der efter hårde vintre er i så elendig forfatning, at de kan være livsfarlige at færdes på. Samtidig har vi arbejdsløse asfaltarbejdere. Og alle disse fagfolk vil hellere end gerne sættes i sving. Men arbejdsløsheden bare stiger og stiger, og det er hævet over enhver tvivl, at arbejdsløsheden efterhånden har bidt sig fast på et alt for højt niveau. I januar viste målinger fra Dansk Statistik, at bruttoarbejdsløsheden var steget til 167.900 mennesker. Det er 167.900 for mange. Desværre er der med regeringspolitik ingen umiddelbare tegn på bedring. Regeringen hverken kan eller vil levere det, der skal til for at få sat gang i hjulene igen. Regeringens dagsorden om at styrke arbejdsudbuddet klinger både falsk og hult. Det I har brug for, er at der skabes nye jobs til de mange, der er blevet arbejdsløse, at få fremrykket offentlige investeringer. Det skaber arbejdspladser. Der er med andre ord brug for, at vi får skabt vækst i hele Danmark. Vi skal naturligvis have skabt vækst i hele Danmark, men vi skal se på, hvordan vi får skabt vækst her i baglandet. Her i baglandet har vi igennem de seneste år oplevet massive fyringer og fabrikker, der har måttet dreje nøglen om, eller som har flyttet deres produktion til udlandet. Den udvikling skal vi have vendt. Et gør vi ved at satse på efteruddannelse. Efteruddannelse af de ufaglærte, så de bliver opkvalificeret til andre jobs. Vi skal satse massivt på grønne jobs, på vindenergi, bølgeenergi, solenergi og biogas. Det er en stor gevinst for klimaet, men det vil også skabe arbejdspladser til Danmarks bagland. Og Danmarks bagland, det er os. Under den borgerlige regering er uligheden steget. Uligheden viser sig i form af ulighed i løn og stigende ulighed i forhold til uddannelse, arbejdsmiljø og sundhed. Uligheden forfølger bestemte grupper livet igennem, og når offentlig forsørgelse som starthjælp, kontanthjælp og folkepension nærmer sig fattigdomsgrænsen, ja, så bliver uligheden bare uhyggeligt tydelig. Der er i dag over 100.000 danskere, der har så lav indtægt, at de lever under EU's officielle fattigdomsgrænse. Der er i dag 24.000 børn, som lever i fattige familier. Børn af fattige familier får ikke de samme muligheder som deres jævnaldrende. For de børn betyder det ikke nogen børnefødselsdag, ikke nogen computer at lave lektier på, ikke nogen gaver til jul, og ikke nogen sviptur til svømmehallen eller biografen med vennerne. Vi skal have gjort op med fattigdommen. Det er usolidarisk, og vi kan ikke leve med konsekvenserne af en stigende fattigdom. Det er imod alt det, jeg synes, vi i Danmark skal stå for. På sundhedsområdet er uligheden ikke til at tage fejl af. De bedst stillede i samfundet lever længere.
De har større chancer for at overleve efter behandlinger, og de rammes i mindre grad af de store folkesygdomme, såsom kræft og hjertekarsygdomme. De bedst stillede i samfundet har også i langt højere grad sundhedsforsikringer, så de kan springe behandlingskøen over. Sagt på en anden måde, det er altså blevet pengepunktens størrelse, der afgør, hvordan vores sundhed udformer sig. Kan det være rigtigt? For mig at se, øger det blot uligheden. Den ulighed vil vi i SF gøre op med. Vi vil ikke et amerikaniseret forsikringssamfund. Skattefradraget på sundhedsforsikringerne skal væk, og pengene skal i stedet bruges på vores fælles velfærd. Kære venner, det er solidaritet. SF vil forandre Danmark. Danmark har behov for et stærkt lederskab, som kan føre landet ud af krisen, skabe vækst og bremse den ulighed, der på mange områder bare stiger og stiger. Det skal være slut med ufinansierede skattelettelser til de rigeste. Det skal være slut med massive nedskæringer af det offentlige. Det skal være slut med næsten 170.000 arbejdsløse. Det skal være slut med næsten 100.000 danskere, der lever under EU's fattigdomsgrænse. Det skal være slut med 24.000 børn, der lever i fattige familier. Med andre ord, lad os her i Laugesens Have være enige om, at festen skal være slut for Lykke Lars, Barfod Lars og Vennekåbe Pia. Vi vil i stedet sige ja til en fremtid med vækst, arbejdspladser og uddannelse til alle. En fremtid, hvor vi genskaber solidaritet og det velfærdssamfund, som vi har brugt årtier på at bygge op. En fremtid, hvor vi sætter mennesker i centrum, og hvor alle, uanset pengepunktens størrelse, har ret til velfærd. Rigtig god 1. maj. Ja, tak til Pia Vestergaard og Lene Nørlund. 2 usædvanligt klare stemmer fra Danmarks bagland. Så går vi klar til at møde Danmarks mest kendte caféejer. Under overskriften Den, der våger livet, byder vi nu velkommen til Søren Dahl fra Café Hak. Tak for det. Sand diskussion. Så sker det mit sanden igen. Se bedst efter, jeg har fået kølet min morgenunge ud af sengen og fået den sparket over til mormoren. Fået fruen sendt på noget, jeg skal også være i forbindelse med mig selv som kvinde, hejs med sine veninder. Fået drukket min morgenkaffe, læst avis, pille mig lidt i navlen, kigge mig i spejlet og konstateret, det ser sgu ikke så skidt ud endda. Hvorfor griner jeg det? Skal jeg nu til 1. maj arrangement ved Fora Ringkøbing Fjord ude ved Laugesens Have.